Så har vi så vægt for en eksponentiel funktion, og en eksponentiel funktion er, at f af x er lige med b gange a i x. Så plusser vi med 1 i f af x, så der kommer til at stå b gange ax plus 1. Så reducerer vi ved hjælp af vores potensregneregler, at b gange ax plus 1 er det samme som b gange ax gange a i 1. Så siden at b gange ax er det samme som f af x, kan vi erstatte det herover. Så der kommer til at stå f af x plus 1 er lige med f af x gange a i 1, som er det samme som f af x gange a. Så for en eksponentiel funktion y er lige med f x er lige med b gange a i x, det gælder, at hvis den uafhængige variabel x får tilvæksten 1, bliver den afhængige variabel y gange med faktoren a.